Mads, fortæl mig, hvad du er med at lave. Jeg har lavet rainbow shots. Fedt. Hvad går du ud på? Det skal ikke på YouTube, men ellers så er det fint. Hvad kan vi? Hvad de kan? De kan have forskellige farver, hvis jeg hælder dem ud på den rigtige måde, og undgår det hele lort bliver blandet. Hvad skal der i rainbow shots? Jamen, der skal nogle røde der lige. Den har vi... Den har vi allerede kommet i. Den står der. Den er allerede i. Skide fedt. Juice. Yep. Og det hældes på med ske. Skeen skal nok helt ned til ske. Tror du ikke? Jeg ved det ikke. Ingen ved det. Alle snakker om det. Lige så nøjsomt kommer det på. Hvorfor er det, vi gør det? Så vi sørger for, at Bernardine og Julie bliver blandet alt for meget. Fornemt. Hvad så, når vi har hældt juicen i? Der skal være en lille smule rom i. Er det lige meget hvilken rom? Det skal bare være lys alkohol. Okay. Det er så det, vi gør nu. Tilsvarende med ske. Det hele tricket med den der drik, det er at bruge ske. Det sker så bare ikke. Det bliver spændende, det her. Ja, det bliver ikke pinligt, når det her bliver lagt ud på nettet, Mads. Nej. Nå, men du siger bare til, hvis jeg skal gøre det for dig, ikke? Jeg tror faktisk, den er død. Jeg ved ikke, om den opmærksomme kigger kan se noget her. Andet end... Vi har noget, der er grønt her. Det startede blåt. Nu grønt. Mellemrødt. Og sådan ellers. Det er ikke Mads. Det tænker jeg ikke regnbuen. Jeg er ked af at sige det. Det bliver blandet for meget. Men regnbuen er det sidste, jeg tænker. Mads, hvad er det, vi lige har prøvet at lave? Okay. Og hvordan gik det? Meget.